Narestreg. Hvor bliver Mikey af? Nu kommer han. Hej, venner. Hej, Mikey. Gider du sætte dig ned for enden? Klar, TJ. Er pladsen spærret? Beklager, Mikey, men det kan jeg altså ikke udtale mig om. Lille Ravn kalder Sorte Enke. Kom ind, Sorte Enke. Her er Sorte Enke skifter. Krybet er ankommet til motellet. Modtaget, Sorte Enke kalder skaden. Fik du det? Det er noteret, Sorte Enke. Operation Dejfjæs er klar til start. Jeg gentager. Operation Dejfjæs er klar til start. Bingo. Hey, Randall. Hvordan går det? Det går godt nok. Hey, sikke en lækker bøf, du har fået dig der. Vil du ikke sidde sammen med os? Så er du ikke sur over det der i morges? Ja, okay. Du fortalte frøken Finster, at dækket mudderpølen til med græs og blad og stillede tærten lige midt i den. Og hvad så? Lad nu bare fortiden hvile, Randall. Tja, men så vil jeg da gerne sidde sammen med jer. Det er ikke sjovt at spise alene. Glimrende. Ryk dig lige lidt, Randall. Ups, den forkerte vej. Sådan. Perfekt. Sidder du godt, Randall? Ja, tak. Det er altså virkelig pænt, det er, når man tænker på alle de gange, jeg har slået. Hey, se, Mikey. De deler gratis budding ud. Gratis budding? Nej, nej! Det var bare totalt sejt, mand. Ja, TJ, du er bare den bedste. Ja, det var vist ret genialt, ikke? Er du TJ Detweiler? Ja. Yeah. Kom med os. Nå, så det er dig, der er ydmyget Rodney i kantinen. Jeg hedder Randall, der så hed. Ja, ja, og det synes du altså var sjovt. Det sidste. Hvad vil de gøre? Skal han op af høvdingboldvæggen? Nej, jeg vil ønske ham til lykke. Hvad? Men kong Bob, jeg er... Måske udtrykker jeg mig ikke klart nok. Jeg er færdig med dig. Men du fascinerer mig. Det kræver noget af et spasmager at slippe afsted med sådan en frækt nummer. Undskyld, deres majestæt, men han er altså ikke en hvilken som helst spasmager. TJ er en sand mester. Nå, virkelig? Ja, TJ er den største spøgefugl i hele skolens historie. Den største, påstår du? Ha, det tror jeg nu ikke. Legepladsens historie, 5. del, 2. kapitel, legender. For mange år siden i kong Seths regeringstid havede en dreng skolegården. Han var kendt som prins Pjank. Han var så talentfuld, at hans royale titel officielt blev inddraget efter et dekret fra hoffet. Hvordan kan det så være, at jeg aldrig har hørt om ham der Pjankeprinsen, hvis han er så sej? Ah, men det har du også, for den lille spøgefugl var mig. Dig? Nemlig, min narstrej var legendariske, mine ofre mange. Og husk, at der er forældremøde på tirsdag. Sørg nu for at bestikke jeres lærer med slik og parfume, så de fortæller jeres forældre, at inspektør Prickly er en stor fed. Hey, hvem har omskrevet mine meddelelser? Frøken Lemon! Kom, sørg nu bare. Okay, her. Ah, det var tider. Men som kongen er forhindret i at lave narstreger. Det ville virkelig ikke være passende. Nå, men så er det godt, at den titel er blevet inddraget, fordi min ven TJ ville have frataget dig den. Nå, vil han det? Helt sikkert i første runde. Dine narstreger var måske gode, Bob, men jeg vil vædde med, at TJ er en bedre spasmager, end du nogensinde har været. Jeg vil også gerne vædde. Ja, også mig. Deres højhed. Åh, du min fine fregnede ven, som ud til at bakke sådan en uhørt påstand op. Tja. Ja, selvfølgelig. Har jeg? Den eneste måde, vi kan afgøre, om han er værdig til titlen, er ved at gøre, som jeg gjorde, dengang jeg var prins Pjank. Du skal tage fusen på den regerende konge. Hvis du kan tage fusen på mig, inden skolen er omme i morgen, så er titlen og den her morsom lille hat din. Men hvis det mislykkes, så vil straffen være en hel uge som min viftedreng. Wow, en uge fri. Nej, måske skulle jeg... Konge, det er en aftale. Wow, TJ, du vade med kongen. Det var modigt. Sludder og vrøvle. Titlen tilhører TJ, og den hat er bare for sej. Min kvindelige intuition siger mig, at TJ måske har blandet følelser om de her vædemål. Ah, pjat. TJ er da klar til at trykke den af. Ikke, TJ? Jeg sætter bestemt pris på at støtte, men jeg er ikke så sikker på, at jeg kan vinde vædemålet. Selvfølgelig kan du det. Helt sikkert. Uden tvivl. Klar, TJ. Du har evnerne. Du har færdighederne. Og vi må ikke glemme, at du har en spasmagers hjerte. Tja.
Hvad venter vi på? Lad os så komme i gang. Bær mig hen til min vandpost. Han kommer! Kong Bob kommer! Hurtigt, lad os, om vi leger. Jerome? Ja, deres majestæt. Tag en tår. Jeg er faktisk ikke tørstig. Ellers tak, her. Jeg mener, skal ske deres højhed. Tiden går, Deadwilder. Du kunne ikke ramme den her, selvom du brugte en sofa-bud. Mand med kone og stor mund. Prøv selv. Ved nærmere eftertanke, Jordan, ram lige den der hest. Ja, så gerne. Helt ærligt. Kong Bob kender bare alle tricksene i bogen. Han er altid et skridt foran os. Og vi kan ikke komme ind på livet af ham på grund af hans vagter. Hvad med en murbrækkerkugle? Hvis det der kommer en meteorstorm, og så bang! Vi skal bare ydmyge Kong Bob. Ikke lægge ham i gips til halsen. Hvad med begge dele? Skaff mig 300 liter gelé, det siger der en atompartikelaccelerator, og lad os se, hvem der lærer sidst. Det tror jeg ikke, vi har budget til, Gretchen. Ved I, hvad jeres problem er? I tænker ikke stort nok. Hør her alle sammen. Her er skrinefald. Det er tid til opråb. Vildkat. Check. Skorpion. Chakal. Check. Dobbelt check. Hukkorm. Check. Den lille, men farlige sydamerikanske træfrø. Check. Okay, og husk, det var jer, der lukkede mig til det her, så svik mig nu ikke. Det var så alt for skrinefald. Slut. Min bil! Stands processionen! Hey, hold så op med at skænde så knæl! Hey, jeg taler til jer! Min bil! Nej, jeg skal nok personligt tage mig denne åbenlyse ulydighed. Kondoren har forladt redden. Gentager, kondoren har forladt redden. Jeg befaler jer at holde op med at skændes lige med det samme. Du skal da forstå. Hvad? Du går da ikke i børnehave. Nu! Kondoren dukkede sig. Afbryd! Du ligner en halvanden meter høj and. Hej, lille and. Hej, Kong Bob. Kom, TJ. Du må bare tilbage til tegnebordet. Nej, det er slut. Jeg giver op. Wow, sat lille ælling. Jeg giver op. Jamen, han mente ikke. Jo, jeg gjorde. Beklager. De vinder, Kong Bob. Det vil aldrig lykkes mig at tage fusen på dem. De er bare for gode. Ja, det er vel. Men du har stadigvæk 3 timer endnu. Du kan nu have kvaret dig mindst 7 gange. Du halt, pa. Det er helt til grin. Vagter, fjern den grimme ælling. Få ham renset og gjort klar til viftning. Jeg er totalt forvirret. Er Titi en ælling, eller er han en and? Eller er han en skrigende falk? Jeg ved snart ikke, hvad jeg skal tro. Ej, mand, det er noget flunk. Jeg føler mig som en forbryder. Jeg ved, hvad du mener. Det er os, der har rodet TJ ud i det her. Ja, vi er alle sammen skyldige. Men hvad kan vi gøre? Kong Bobs ord er lov. Venner, jeg troede ikke, I ville komme. Vi støtter dig, TJ. Lyt nu på os, Kong Bob. Det nytter ikke at appellere. Men TJ er ikke skyld i det her, deres højhed. Det er vi. Ja, straf os i stedet. Vi er vift i 2 uger. Nej, det var mig, der prallede med at være superspøgefuglen, så jeg må selv tage konsekvenserne. Men TJ... Elever på legepladsen. De af jer, der tror, at de bare sådan kan tage fusen på Kong Bob, må hellere tage ved lære det her. TJ Deadwilder er et levende eksempel på, hvordan I vil blive ydmyget. Notnægt begynder at vifte. Jeg vil deres højhed. Vær venlig at sætte dem. Hvad er der spist til frokost i dag, kongelonge? Det skulle tilfældigvis ikke være bønnegryde. Thank you.
En pruttepude. TJ fik Kong Bob til at sætte sig på en pruttepude. Han gjorde det, TJ gjorde det. Godt gået, TJ. Den nye prins Bjank. Er det din narestreg? En pruttepude? Så enkelt. Det er genialt. Og de må gerne beholde den. Yeah!